En pansergranat ramte frontpanseret. Vinet fra flænset metal overdøvede øjeblikkeligt dieselmotorens brøl. 46 tons sovjetisk stål bragede for fuld fart ind i en velforberedt ildfælde. 8 kamuflerede tyske kampvogne mod en enlig kampvogn på gennembrud. 1 tung kanon mod 8 langløbede rør. Motoren brølede og pressede den tonstunge masse mod den usynlige fjende. Sandsynligheden for at overleve nærmede sig 0. 1944. Østpreussen. Efterårstågen havde reduceret sigtbarheden til 50 meter. Slagmarken var forvandlet til en massiv grå mur. Fælden var klappet i. Vognkommandøren Sokolov klamrede sig desperat til kanten af tårnlugen. Det voldsomme slag fik hans kæber til at smække sammen. Smagen af blod bredte sig straks i munden. Kampvognen, en Josef Stalin 2, standsede ikke. At standse betød døden. Den tykke, mælkehvide tåge blev konstant flænset af de gule glimt fra skuddene. Fjenden skød i blinde. De tyske skytter orienterede sig efter den dybe raslen fra de brede bælter og vibrationerne i den frosne jord. Det støbte panser rummede uophørligt under de tunge granatnedslag. Luften blev øjeblikkeligt fyldt med den skarpe lugt af brændt krudt og glødende metal. "Gromov, vågn op! Giv den gas!" råbte Sokolov ind i samtaleanlægget. "Jeg holder omdrejningerne!" Kørerens hæse stemme trængte igennem støjen. Gromov rykkede hårdt i styrestængerne. Den tunge maskine kastede sig fra side til side for at ødelægge fjendens sigte. Endnu en granat pløjede med et hyl hen over det støbte tårn. En kaskade af gnister sprang op. Det 120 mm tykke frontpanser holdt stand. Metallet opsugede den kinetiske energi. Besætningen blev ramt af en dump, lammende rystelse. Hver træffer gav genlyd som en dump ringen for ørerne. Kroppen absorberede de små vibrationer fra slagene mod skroget. Tågen skjulte effektivt de fjendtlige kampvognes silhuetter. 8 panterkampvogne dannede en klassisk hestesko-formation. Ringen sluttede sig. 75 mm kanonerne spyttede metodisk stål ud. Ildkraften steg for hvert sekund. Sokolov pressede ansigtet mod udkigsprismerne. Glasset var krakeleret i et tæt spindelvæv af revner fra en sprænggranat, der var detoneret tæt på. Udsynet var indsnævret til en mudret stribe af gråt mørke. Instinktet dikterede den eneste overlevelsesregel. Man må ikke stå stille. Der er ingen vej tilbage, kun fremad. Direkte ind i krydsilden. Laderen faldt tungt på knæ. Han forsøgte desperat at holde balancen. Under hans støvler rullede de tomme hylster rundt med en metallisk klang. Det rillede dørkladegulv rystede voldsomt. Maskinen hoppede hårdt over de dybe huller i den ødelagte vej. Den todelte ladeproces krævede enorme fysiske kræfter. Hver bevægelse forårsagede en dump smerte. Laderens hænder rystede af anstrengelse. Hylstrenes metal brændte hans håndflader gennem de tykke lærredshandsker. Der var næsten ingen plads tilbage inde i tårnet. "Mål!" udstødte skytten. En sløret skygge glimtede forude til højre. Tågen veg til side i et splitsekund. En kantet silhuet med det karakteristiske lange løb og mundingsbremse kom til syne. "Panserbrydende, hold kursen!" kommanderede Sokolov. Instinkt erstattede taktik. I en blind kamp vandt den, der skød først. Det tunge kilelukketøj smækkede højt. En 122 mm granat på 25 kilo gled ind i kammeret med et bump. Derefter fulgte den tætte krudtladning. "Klar!" Laderens råb knækkede over i en hæs vislen. Endnu en direkte træffer rystede det tunge skrog. Kampvognen rykkede voldsomt til venstre. En skærende lyd af knækket bælteled lød. Det venstre bælte mistede grebet. Metallet greb hårdt fat i kanten af et dybt granathul. Hastigheden faldt øjeblikkeligt til et kritisk niveau.
Maskinen stod stille i krydsfeltet af 8 kanonløb. Dieselmotoren var ved at sætte ud. Omdrejningerne faldt drastisk. "Gromov, træk os ud!" brølede Sokolov. Et ryk i de kolde styrestænger. Speederen blev trådt i bund. Transmissionen hylede anstrengt. Køreren pressede den absolutte maksimale kraft ud af motoren. Stålbæltet bed sig igen fast i jorden. Stykker af vådt mudder og is fløj til alle sider. Maskinen rettede sig tungt op og rev sig fri af hullet. Farten begyndte langsomt at stige igen. Den korte tøven havde nær været fatal. Tågen lukkede sig tæt igen. De tyske skytter korrigerede koldblodet deres ild efter lyden af den brølende motor. Granaterne slog ned tættere og tættere på hækken. Jorden rystede under de mange eksplosioner. Sokolov vurderede situationen. En tør kalkulation viste, at den sovjetiske maskine ville blive totalt tilintetgjort inden for de næste 3 minutter. Panseret kunne ikke modstå den slags tæsk i evighed. Metaltrætheden hobede sig uundgåeligt op for hver ny træffer. Mikrorevner spredte sig over frontpladen. Svejsefugerne knagede under det enorme kinetiske pres. 8 kanoner ville med garanti gennembryde panseret, hvis de koncentrerede ilden på ét punkt. Det var nødvendigt at lukke afstanden hurtigt. Gå i tæt nærkamp. De tyske vognes lange kanonløb skulle gøres til deres største svaghed under manøvrering. "Gromov, 10 grader til venstre, direkte mod deres mundingsskimt." "Modtaget." Kampvognen kastede sig blindt ind i midten af ildfælden. Et frontalt angreb mod bagholdet. En panserbrydende granat strejfede tårnets højre side. De tykke metalhåndtag blev flået af med rode. Lugten af skarp røg blev kraftigere. Blålig røg fyldte hurtigt det trange kampkammer. Det blev ulideligt svært at trække vejret. Øjnene løb i vand fra den koncentrerede krudtrøg. Det kradsede i halsen af metalstøv. Inde i den rystende jernkasse arbejdede mændene til grænsen af deres ydeevne. Laderen flåede huden af sine hænder på bundstykkets rå metal, så blodet flød. Han baksede uafbrudt med den tunge ammunition. Skytten stirrede stift ind i sigtekikkertens smalle optik. Blod sivede fra et flækket øjenbryn og dækkede hans øje. Sokolov dikterede monotont kørselsretningen gennem larmen. Vognkommandørens stemme lød rolig, hård, uden de mindste følelser. Frygten var brændt helt væk i de første sekunder efter den første træffer. Tilbage var kun muskelreflekser. Et koldt arbejde for at overleve. Forude dukkede en ny silhuet pludselig op af det grå slør. Vinden rev et øjeblik hul i tågen. Afstanden svandt hurtigt ind til 40 meter. Den tyske vogns kanon pegede præcis mod den sovjetiske kampvogns nederste frontpanser. Det handlede om brøkdele af et sekund. "Skyd!" Skuddet fra den tunge kanon faldt samtidig med en ny direkte træffer fra en fjendtlig granat mod tårnet. En øredøvende ringe ramte besætningens trommehinder. Lyset i kampkammeret gik øjeblikkeligt ud. Raslen fra bælterne skar uudholdeligt i ørerne. Den øredøvende skratten fra de brede stålbælter mod de frosne sten overdøvede den massive dieselmotors dybe brummen. Den tunge maskine masede sig ubønhørligt gennem den granathulsfyldte jord. I Sokolovs hjelm knitrede radioen pludseligt. En kort, tør sætning trængte igennem den tætte radiostøj. Stabens ordre efterlod intet rum for manøvre. Brød igennem den tyske ildfælde for enhver pris. Kommandoen satsede alt på denne enlige, tunge maskine. Kampvognen blev sendt direkte mod en overlegen fjende. Maskinen var forvandlet til den eneste vædder, der var i stand til at slå hul i de tyske panserenheders perfekte forsvarslinje. Tilbagetog betød et totalt sammenbrud af hele frontens offensiv. Sokolov modtog ordren i tavshed. Kæberne blev presset hårdere sammen. Kampvognen satte ikke farten ned et eneste sekund. Omdrejningstælleren dirrede konstant i det røde felt. Maskinen rystede voldsomt på den vej, der var smadret af tungt artilleri.
46 tons støbt stål og panserplader blev kastet hårdt rundt i de dybe huller. Inde i det trange kampkammer var det et sandt helvede af fysisk udmattelse. Laderen arbejdede på grænsen af menneskelig udholdenhed. Den todelte ladeproces af den massive kanon var blevet til en uafbrudt raffineret tortur. Det 122 mm store løb krævede konstant føde af metal og krudt. En enorm panserbrydende granat på 25 kilo skulle løftes ud af det trange ammunitionslager under de voldsomme rystelser. Et pludseligt kraftigt ryk i skroget slyngede laderen mod det kolde, rillede gulv. Hænderne i de tykke beskyttelseshandsker smuttede. Den nøgne hud blev flået af helt ind til kødet mod bundstykkets rå stålkant. Blodet sprøjtede ud på det glødende metal. En skarp smerte gennemløb øjeblikkeligt hans underarm. Laderen udstødte kun et dybt knur. Han tillod ikke sig selv at stoppe et eneste øjeblik. De blodige fingre greb igen fat i det tunge hylsters glatte stål. Ryggens muskler knagede under den enorme overbelastning. Metallet gled ind i løbets bagende med et dumt bump. Det massive kilelukketøj smækkede tørt og lukkede af for enhver vej tilbage. Den tunge kanon havde opslugt sin næste portion død. I det trange tårn ophobede der sig hurtigt en tyk krudtrøg fra de foregående skud. Ventilationssystemet kunne slet ikke følge med kampens ekstreme intensitet. Den blålige, giftige gas skar nådesløst i øjnene. Det blev fysisk smertefuldt at trække vejret. Hver krampagtig indånding brændte i lungerne som en skarp kemisk røg. Iltniveauet faldt hurtigt i det lukkede rum. Besætningen var langsomt ved at blive kvalt i den glødende jernkasse. Kampvognssoldaternes ansigter var dækket af et tykt lag sort sod blandet med kold sved. Øjnene var røde og betændte af den konstante anstrengelse og den giftige røg. Temperaturen inde i kampvognen steg ubønhørligt. Fra motoren, der arbejdede på sit yderste, kom en kvælende varme. Det lukkede, trange rum pressede hårdt på psyken. Udenfor rasede en ildstorm uafbrudt. Panseret rystede under de piskende slag fra små splinter og hylende rikochetter. Livet var indsnævret til stålkapslens mikroskopiske radius. Uden for de tykke panserplader eksisterede kun den øjeblikkelige, blinde død. Endnu en fjendtlig granat sprængte jorden kun en meter fra venstre side. En enorm trykbølge ramte undervognen hårdt. Den tonstunge kampvogn skred pludselig ud i det glatte mudder. "Gromov, hold maskinen! Mas dem!" hvæsede Sokolov ind i mikrofonen. "Jeg trækker den op!" råbte køreren gennem sammenbidte tænder. Gromov lagde hele sin vægt mod de stramme styrestænger. Jernet gjorde desperat modstand. Musklerne i skuldrene brændte af den uudholdelige belastning. Den kraftige dieselmotor brølede anstrengt på sine maksimale omdrejninger. Motoren var ved at drukne på grund af mangel på ren luft og den enorme modstand fra det seje mudder. Køreren kastede den tons tunge stålmasse frem i et pludseligt, fuldstændig uforudsigeligt ryk fremad og lidt til højre. De brede bælter bed sig fast i den frosne jord med en vild skratten og sendte kaskader af isflager og gnister i vejret. Kampvognens kørselsretning ændrede sig hvert sekund. De tyske skytter mistede deres præcise sigte i den tætte tåge. De fjendtlige granater skar gennem tomrummet med et uhyggeligt hyl, præcis der, hvor den sovjetiske maskine havde været et sekund før. Overlevelsesinstinktet havde fuldstændig fortrængt den lammende frygt. Tilbage var kun det kolde, mekaniske arbejde. Bevægelse var blevet den eneste form for eksistens. Den blinde efterårståge gav ikke besætningen en eneste chance for at begå fejl. Det visuelle kontrolområde var indsnævret til længden af deres eget kanonløb. Hver ujævnhed på den opblødte vej kunne være rutens endestation. Hver mørk silhuet, der dukkede op af det mælkehvide mørke, bar på en direkte, uundgåelig trussel. Kampvognen mindskede ubønhørligt afstanden til den usynlige, men dødbringende fjende. Lyden af de tætte nedslag smeltede sammen til et uendeligt, tungt og øretrykkende drøn. Mændenes nerver var spændt som stramme stålwire.
Besætningen var endeligt forvandlet til en biologisk mekanisme, bygget fast ind i kampmaskinen. Den beregnende menneskelige fornuft havde vedet pladsen for en primitiv, dyrisk sans. Sokolov drejede uafbrudt kommandørperiskopet, indtil det værkede i nakken. Den smalle observationssektor var stadig tom, men de konstante små vibrationer i skroget fortalte noget andet. Fjenden var meget tæt på. Bagholdet strammede stållykken mere og mere. Presset steg for hvert sekund i dette uendelige ryg gennem mørket. Pludselig dirrede det tykke slør af grå tåge direkte i kørselsretningen. Luften virkede til at fortætte sig til en massiv masse. En utydelig mørk plet begyndte hurtigt at tage form som det geometrisk korrekte frontpanser på en tung tysk maskine. Afstanden svandt uundgåeligt ind til et kritisk minimum. Tågen bristede. Den blev flænset i grå striber. Afstanden svandt hurtigt ind til 30 meter. Ud af det tætte mørke, der var gennemvædet af krudtrøg, dukkede en enorm kantet skygge op. Den fjendtlige maskines brede bælter masede tungt den opblødte preussiske jord. Det lange kanonløb med den massive mundingsbremse pegede direkte mod den sovjetiske kampvogns front. En mellemtung tysk kampvogn. En Panther. En vogn i baghold. Fjenden ventede på det perfekte øjeblik. Afstanden til dette skud på klodshold efterlod ingen chance for overlevelse. Panseret ville med garanti blive gennembrudt. Et gult, blændende glimt brød ud fra fjendens munding. En 75 mm granat var på vej mod målet. Luften blev presset sammen. Tiden stod stille. Tankerne forsvandt. Forstanden koblede helt fra. Tilbage var kun det nøgne, primitive refleks. Køreren Gromov handlede brøkdele af et sekund hurtigere end den fremstormende død. Den venstre styrestang blev trukket helt tilbage, mod sig selv, til anslaget, indtil det knasede i skulderledet. Det venstre stålbælte blokerede fuldstændigt. Metallet skreg. Det højre bælte fortsatte med at flænse den frosne jord med dieselmotorens fulde omdrejninger. 46 tons sovjetisk metal mistede øjeblikkeligt sin lige kurs. Den enorme kinetiske masse røg ud i et ukontrolleret skred. En udskridning. Det tunge skrog svingede voldsomt sidelæns. Inertien slyngede nådesløst besætningen mod skottets kolde stål. Bæltelederne skrabede med et hyl mod de fremspringende brosten. Jorden svarede igen med en svag rysten på den enorme friktion. Stanken af brændt metal og glødende bremsebånd ramte næseborene. Kampvognen holdt nu i en skarp vinkel i forhold til fjendens skudlinje. Den fjendtlige pansergranat ramte det støbte skråtårn. Vinklen mellem granat og panser ændrede sig i det allersidste øjeblik af den frelsende manøvre. Panseret tog imod det frygtelige slag i en strejfende vinkel. En kaskade af blændende hvide gnister sprøjtede til alle sider og skar gennem tågen. Metallet hylede. Den tunge granat rekogiterede med et øredøvende, uudholdeligt hyl og flængede den tætte, fugtige luft over besætningens hoveder. Trykbølgen rystede den tunge maskine fra de nederste bælter til kommandørkuplen. Inde i det trange kampkammer sprang de indvendige lys med et tørt knald. Små glasskår havlede ned. Tykt støv og skarpe metalsplinter blev rystet løs fra loftet og fyldte øjnene. Trommehinderne blev presset ind i kraniet med en dump smerte. Mørkt, tykt blod fossede fra skyttens næse. En vedvarende, kvalmende smag af kobber bredte sig i munden. Motoren druknede i sit eget anstrengte brøl. Omdrejningerne faldt drastisk. Men inertien fra den tonstunge stålkoloss fortsatte med ubønhørligt at skubbe den sovjetiske kampvogn fremad. Gromov slap styrestængerne. Det var allerede umuligt at undgå et frontalt sammenstød. Der var ingen bremselængde. Der var kun én udvej. Vædring.
46 tons sovjetisk støbt stål bragede for fuld fart ind i siden på den tyske maskine. Det øredøvende brag fra det direkte sammenstød overdøvede fuldstændigt alle lyde fra det omgivende artilleri. Skrogets tykke svejsefuger knækkede klagende. Panserpladerne rystede under den ekstreme kinetiske belastning. Panterens undervogn knækkede sammen med et tørt knas under det enorme pres. Det overlappende hjulsystem arbejdede mod fjenden. Løbehjulene blev øjeblikkeligt mast til en formløs masse. De stramme bælter knækkede med den skarpe lyd af en sprængt stålstreg. Den tyske kampvogn krængede voldsomt over til højre side. Metal flængede metal med en vild skratten. Lyden af tykt panser, der blev flænset, skar i ørerne og trængte helt ind i hjernen. Den sovjetiske tunge maskine hang med hele sin vægt over fjendens knuste og ødelagte side. Afstanden i nærkampen var reduceret til absolut 0. Det lange løb på 122 mm kanonen stødte med et dumt bump direkte mod pantertårnets frontpanser. Løbets hårde metal flåede Timmerit-belægningen af. Mål! Gispede Sokolov. Blodigt spyt ramte Strobe-mikrofonen. Jeg skyder! Udstødte skytten anstrengt, mens han lagde hele sin vægt på den stramme aftrækkerpedal. Den massive kanon spyttede en bred kaskade af blændende flammer ud. Den enorme panserbrydende granat på næsten 25 kilo ramte det tynde sidepanser på klodshold. Afstanden tillod ikke engang granaten at nå sin fulde hastighed, men den kinetiske energi var mere end rigelig. Fjendens panser bristede. Granaten gennemborede maskinens indre fuldstændigt. Det tunge kilelukketøj fløj tilbage med en metallisk klang og kastede det tomme, rygende hylster ud på gulvet, der var dækket af brugt jern. Det kraftige rekyn kastede løbet bagud med voldsom kraft. Inde i den tyske maskine eksploderede hele ammunitionslageret øjeblikkeligt. Snesevis af tunge granater detonerede samtidig. Jorden rystede under en dump indvendig eksplosion af gigantisk styrke. Panterens tunge tårn blev med en uhyggelig langstrakt skratten flået af tårnkransen. Den tons tunge stålklump fløj op i luften på en søjle af brølende flammer, mens den spydede tyk ild ud. Trykbølgen fra den ekstremt tætte eksplosion ramte den sovjetiske kampvogns frontplade hårdt. Brændende flammer slikkede op af de smalle udkigsprismer. En uudholdelig, kvælende varme fra den åbne ild ramte besætningens sodsværtede ansigter. Fjenden var ophørt med at eksistere. Hvor den tyske elitevogn før stod, var der nu kun et rygende, indvendigt sprængt stålskrog tilbage. Nærkampskaoset fortsatte med at diktere sine egne regler. Besætningen handlede på ren automatik. Instinkterne havde fuldstændig overvundet det fysiologiske chok. Køreren trådte den stramme kobling ned og tvang den beskadigede, men levende kampvogn til tungt at glide ned fra fjendens knuste rester. Dieselmotorens brøl begyndte igen at tage fart. Det tunge metal skrattede, mens det rev sig fri af det dødbringende greb. Tyk, sort røg spærrede for udsynet. Overlevelse krævede konstant bevægelse. Resterne af den fjendtlige maskine var forvandlet til en brændende fakkel. En ildstorm åd grådigt det forvredne metal. Den tunge sovjetiske kampvogn gled med en skærende skratten ned fra det sønderrevne panser. Bælterne knuste med et tørt knas resterne af modstanderens undervogn. Bagholdets ring havde fået en dyb revne. Bagude lå en død zone, tæt fyldt med brændende jern. Men maskinen satte ikke farten ned i sit dødbringende ridt. At sætte farten ned betød den sikre død, selv for et øjeblik. De overlevende tyske panserværnskanoner flyttede hurtigt deres ild mod det løsslukne monster. Luften blev øjeblikkeligt fyldt med det tætte, uafbrudte fløjt fra flyvende splinter. Køreren Gromov styrede den 46 tons tunge koloss udelukkende på sine blottede, dyriske instinkter. Han følte fysisk den flyvende dødsbane på sin egen hud. De stramme styrestænger rystede voldsomt i hans hænder, der klamrede sig fast og var slidt ned til dybe, blodige vabler.
Kampvognen blev kastet voldsomt og uforudsigeligt fra siden til side. Den hakkende, kaotiske rytme i bevægelsen ødelagde de erfarne tyske artilleristers præcise sigte. Tunge stålprojektiler skar gennem tomrummet med et vredt, langstrakt hyl, kun 1 meter fra det støbte skrå tårn. Besætningen overlevede ved et mirakel i denne rasende stålstorm. Efterårstågen begyndte at blande sig med tykt, kvælende murstensstøv. Forud dukkede de dystre krigshærgede rester af Königsbergs udkant op ad det grå slør. De smalle, snoede gader var forvandlet til en sammenhængende, uigennemtrængelig stribe af dødbringende forhindringer. Vejen blev spærret af en massiv, solid barrikade bygget af knuste sten, sandsække og tykke stålbjælker. Gromov overvejede ikke engang at lede efter en omvej. Han trådte speederen helt i bund mod dørklæden. Den massive dieselmotor med 520 hestekræfter brølede anstrengt på grænsen af sin tekniske formåen. Det tonstunge stålskrog ramte med en kort acceleration hårdt direkte ind i midten af den befæstede spærring. Det tykke murværk fløj til alle sider med et tørt, øredøvende knas. Stålbjælkerne bøjede sig som buer og skrabede mod maskinens pansrede bund med et skærende, kvalmende hyl. Den sovjetiske kampvogn pløjede sig tværs igennem spærringen og efterlod en bred passage bag sig. Skarpe stensplinter haglede ned over det glødende panser som en tyk, tung regn. De brede bælter knuste nådesløst resterne af de sammenstyrtede bygninger til fint, gråt støv. Rundt omkring bragede sekundære eksplosioner uafbrudt og smeltede sammen til ét drøn. Skjulte ammunitionslager dybt under ruinerne sprang i luften. Kraftige trykbølger kastede den tunge maskine fra side til side. Den frosne jord forsvandt under de tunge løbehjul. Fint, skarpt cementstøv blokerede øjeblikkeligt de smalle udkigsprismer. De optiske instrumenter blev blinde. Vognkommandørens udsyn blev indsnævret til et absolut kritisk minimum. Blindheden var nu besætningens største og farligste fjende. Tankpassernes øjne løb konstant i vand på grund af det tykke støv i luften. Mændene inde i den glødende jernkasse var langsomt og uundgåeligt ved at blive kvalt. Temperaturen i det trange kampkammer var for længst nået over enhver tænkelig kritisk grænse. Klæbrig koldsved løb ned over de sodsværtede ansigter og blandede sig med den skarpe krudtrøg og det størknede blod fra de ødelagte næser. Trommehinterne dunkede smertefuldt af de konstante, voldsomme trykændringer efter hvert skud fra deres egen kanon og træffere på panseret. Den menneskelige hørelse var næsten helt forsvundet. Tilbage var kun den uafbrudte, vanvittige vibration i det pansrede skrog. Alle ord havde endegyldigt mistet deres betydning i denne larm. Ordre blev udelukkende givet med korte, hårde puff eller dybe, utydelige knoren ind i den svedvåde strobemikrofon. Besætningen var holdt op med at være en gruppe af 4 enkelte levende mennesker. Vognkommandøren Sokolov, skytten, laderen og køreren var smeltet sammen til én enkelt fejlfri og ødelæggende mekanisme. Laderens trætte muskler kastede helt automatisk, uden tankevirksomhed, nye, tunge granater ind i det glødende bundstykke. Skyttens blodige hænder klamrede sig fast til de stramme håndtag på sigtemekanismen. Sokolov styrede denne blinde stålkrop med korte, præcise berøringer af skyttens skuldre. Der opstod en fuldstændig, absolut fysiologisk harmoni. Bevægelserne skete udelukkende for at være på forkant med situationen. Ingen overflødige, forhastede bevægelser. Ingen ødelæggende tvivl. Illusionen om total usårlighed, der opstod for et kort sekund, spillede øjeblikkeligt sit onde, fatale pus. Lige bag det sammenstyrtede hjørne af en halvt ødelagt murstensbygning affyrede en omhyggeligt kamufleret panserværnskanon pludselig sit skud. Et bragende skud på klodshold. Det tunge, panserbrydende projektil ramte skrogets højre side med et skærende vin. Det tykke, støbte panser stønnede langtrukkent under det kolossale pres.
Metallet bøjede faretroende indad mod kamprummet, men modstod trods alt det voldsomme kinetiske slag. Svejsningerne af høj kvalitet sprang med en metallisk klang. En stråle af hvidglødende metalsprøjt stod ind i det trange rum. Knivskarpe splinter fra vognens eget panser borede sig dybt ind i laderens venstre skulder. Han udstødte et hult, kort skrig og sank tungt sammen på det rillede gulv, der var dækket af glatte patronhylstre. Kanonens laderytme blev øjeblikkeligt afbrudt. Er I live? Snærede Sokolov tørt, uden så meget som et brøkdel af et sekund at fjerne blikket fra det støvede sigte. Klar. Jeg arbejder videre, lød det hule, hæse svar gennem tænder, der var presset hårdt sammen af de uudholdelige smerter. Laderen rejste sig med en enorm kraftanstrengelse op på skælvende ben. Mørkt blod strømmede i stød ned ad den beskidte, svedgennemblødte feltbluse. Den gennemhullede venstre arm hang livløst som en pisk. Han greb krampagtigt om den tunge, 25 kilo tunge pansergranat med sin eneste brugbare hånd. Han kastede hele sin kropsvægt mod det kolde metal og skubbede den ind i bundstykket med et hvæsende lyde. Klar! Skyd! Det knusende modsvar fra 122 mm kanonen sprængte murstensbygningens hjørne i stumper og stykker sammen med den tyske betjening, der var skjult der. Knuste mursten og enorme stykker grå beton fløj højt op i luften. Det dødbringende ildstøttepunkt ophørte for altid med at eksistere. Men det længe ventede pusterum udeblev. Den overbelastede dieselmotor begyndte at få de første alvorlige udfald. Tyk, fedtet røg fra de talrige brande stoppede luftindtagene til. Motorens omdrejninger begyndte at falde truende. Køremekanikeren arbejdede desperat med gassen. Han forsøgte for enhver pris at forhindre den udpinte motor i at gå helt i stå. At gå i stå i denne fælde af sten og murbrokker betød, at man øjeblikkeligt forvandlede sig til en enorm målskive. Den tunge sovjetiske kampvogn fortsatte med sine sidste kræfter sit blinde, destruktive ridt gennem de brændende ruiner. Hvert nyt sekund af denne uafbrudte bevægelse brændte de sparsomme rester af kræfter helt op. Den pansrede maskines ressourcer var hastigt ved at slippe op. De fysiske ressourcer hos menneskene indeni var for længst udtømt. De holdt sig kun ved bevidsthed på ren og skær stædighed og et primitivt ønske om at overleve. Stålet smeltede næsten af den ekstreme spænding. Luften inde i kamprummet dirrede svagt af den uudholdelige varme. Dieselen kørte til det yderste. Den tunge sovjetiske maskine brød gennem de sidste meter af bybebyggelsen. Bæltehjulene knuste med en knasende lyd mursten og forvredet metal. Der var kun et enkelt kort ryg tilbage til det planlagte gennembrudspunkt. Besætningen holdt sig oppe på ren adrenalin og muskelhukommelse. Luften i det trange kamprum brændte i lungerne med en ætsende kemisk sammensætning. Telegrafisten flåede pludselig sin læderhjelm af hovedet. De stramme hovedtelefoner ramte stålskottet med et hult brag. Hans ansigt blev øjeblikkeligt forvredet af ekstrem spænding. Han opfangede et åbent radiosignal. En kort, skarp tysk kommando skar gennem æteren på nærradioens frekvens. Bagholdet sluttede ikke i udkanten. Den største trussel var først nu ved at køre i stilling. Forude lå en åben plads, der kunne beskydes fra alle sider. De høje ruiner veg til side. Et tæt slør af cementstøv og ætsende røg hang tungt over den kraterfyldte brostensbelægning. Vinden ramte pludselig midten af pladsen. Støvet trak sig modvilligt til siderne og afslørede et panorama af ødelæggelse. Direkte i den sovjetiske maskines kurs dukkede en lav, kantet silhuet op af den grå tåge. Det kulsorte pansrede skrog faldt perfekt i ét med de dybe skygger fra de ødelagte bygninger. En tung, tysk kampvogn. En maskine i baghold. Et værktøj for en erfaren jæger. En elitemodstander havde på forhånd indtaget en fejlfri position til det dødbringende skud.
Det lange løb på 88 mm kanonen pegede allerede direkte mod den sovjetiske kampvogns frontpanser. Den fjendtlige besætning spildte overhovedet ikke dyrebar tid på langvarig sigtning. De kendte præcis den sovjetiske maskines bevægelsesbane. Den tyske kommandør havde beregnet Sokolovs manøvre på millimeteren. Det var et skræmmende spejlbillede. Det samme dyriske, knivskarpe instinkt. Den samme absolutte, nådesløse automatisme hos garvede professionelle. De tørstede efter for enhver pris at stoppe dette dristige gennembrud og tilintetgøre besætningen. De ventede netop på dette specifikke øjeblik. Den sorte kampvogn affyrede det første skud. Et gult, blændende glimt flængede brutalt støvstormens tusmørke. En pansergranat med en vægt på over 10 kilo tilbagelagde afstanden på et umærkeligt brøkdel af et sekund. Et frygteligt, knusende slag rystede de 46 tons sovjetisk stål. Den mange tons tunge maskine rykkede brat og med en metallisk klang bagud, som om den i fuld fart var stødt ind i en massiv betonmur. En øredøvende, gennemtrængende ringe sprængte øjeblikkeligt trommehinderne. Det indvendige lys gik ud med det samme. Det trange kamprum blev kastet ud i et absolut tæt mørke. Den skarpe lugt af brændt isolering ramte næsen hårdt. Klare blå gnister fra en kortslutning sprøjtede ud fra det beskadigede fordelingspanel på skottet. Tiden stod fuldstændig stille. Luften trak sig sammen til en enkelt, stram, uudholdeligt glødende klump. Omkring 3 lange sekunder med total stilhed føltes som en uendelig evighed. Derefter blinkede nødlyset under loftet svagt og flakkende. Det foruroligende røde lys fangede besætningens sodsværtede ansigter i mørket. Frontpanseret på 120 mm modstod den direkte snigskyttetræffer. Den enorme kinetiske energi blev absorberet i en dyb deformation af den øverste panserplade. De tykke svejsninger knagede faretroende i hele deres længde, men holdt mirakuløst konstruktionen sammen. Status! Kommandør Sokolovs stemme lød fuldstændig tør, uden den mindste rysten eller panik. Panseret holdt. Vi er stadig kørende, svarede køremekaniker Gromov hult, mens hans hvide fingre klamrede sig til de stramme styregreb. Kanonen er klar. Det elektriske aftræk virker. Skytten lænede sig hurtigt og vandt mod optikkens gummimusling. Vi overlever, spyttede den sårede lader vredt ud. Med sin eneste brugbare hånd pressede han med stor kraft en ny, tung granat ind i det rygende bundstykke. En kort, ekstremt hård konstatering af de nøgne fakta. Ingen overflødige følelser. Kun en tør, professionel vurdering af den nuværende kampdygtighed. Den lemlæstede kampvogn var forvandlet til et jaget, men ekstremt farligt vilddyr. Fjenden gjorde ingen forsøg på at skifte skjulested. Den sorte kampvogn stod fuldstændig ubevægelig som en monolitisk granitklippe midt i de rygende ruiner. Det tyske panser genladede selvsikkert og metodisk sin dødbringende kanon. Han vidste præcis, at det næste sigtede skud ville blive det endelige og fatale for den sovjetiske maskine. Den tunge, fjendtlige kampvogns sårbare punkter var ham velkendte for snesevis af tidligere kampe. Den svage zone, det kørerens observationsspalte, den massive kanonblinde, den smalle tårnkrans. Den tyske skytte korrigerede koldblodigt og uden hastværk sigtet gennem sin fremragende optik. Duelafstanden var under 400 meter. Den ideelle afstand til et garanteret drab på tungt panser. Sokolov vurderede øjeblikkeligt styrkeforholdet på pladsen. I en direkte frontalkonfrontation på åbent terræn faldt chancerne for at overleve hurtigt mod 0. Den sovjetiske 122 mm kanon besad en kolossal knusende kraft, men var kritisk underlegen i forhold til den tyske kanon, når det galt skudhastighed. Den delte ladning af den tunge panserbrydende ammunition krævede uundgåeligt dyrebar tid.
Fjenden skød altid hurtigere. Fjenden skød altid mere præcist. Den direkte træffer havde forårsaget kraftigt chok hos hele den sovjetiske besætning. For øjnene flimrede tykke, mørke ringe. Blodet hamrede tungt og rytmisk i tindingerne og talte de sidste øjeblikke frem til den næste uundgåelige salve. Motoren hakkede rytmisk. Maskinen var ved at kvæles af akut iltmangel i pladsens tætte røg. Vognen var blevet et tydeligt mål mod det lyse cementstøv. Det var kategorisk umuligt at trække sig tilbage til de smalle gader bagved. At blotte den sårbare side for det tyske S ville betyde en sikker øjeblikkelig død i form af detonation af hele ammunitionsbeholdningen. Gromov rykkede instinktivt vognen lidt frem og drejede skarpt til venstre i et forsøg på at ødelægge den fjendtlige skyttes sigte. De brede bælter klaprede højt mod de glatte, knuste sten. Den sorte maskine forude rykkede knap mærkbart med det lange kanonløb og fulgte præcist denne korte, desperate manøvre. Jægeren holdt sit bytte i en usynlig stållænke. Spændingen inde i skroget nåede sit højeste punkt. Panserets metal vibrerede svagt. Den næste granat lå allerede i fjendens bundstykke. Den tunge positionsduel begyndte. Den åbne plads blev øjeblikkeligt forvandlet til en dødbringende arena midt i de ulmende rester af byens bygninger. Den sovjetiske kampvogn sked først for at komme fjenden i forkøbet. 122 mm kanonen udspydede en kaskade af ild. Pansergranaten på næsten 25 kilo krydsede afstanden på et øjeblik. Et brag. Den gennemtrængende lyd af metal, der flænges, døvede besætningen. Det uigennemtrængelige frontpanser på den sorte tyske kampvogn modstod fuldstændig den direkte træffer. Hældningsvinklen på de tykke stålplader spillede sin hovedrolle. Det tunge projektil rekogiterede med et skærende vin. En kaskade af blændende hvide gnister sprøjtede til alle sider. Glødende metalstykker ramte brostenene, der var overhældt med disen. Spildt brændstof fra tidligere ødelagte køretøjer brød øjeblikkeligt i brand. Grådige flammer begyndte hurtigt at fortære det døde materiel omkring duellanterne og skar flugtvejene af. Fjenden svarede igen med det samme. Den næste 88 mm granat hamrede direkte ind i kanonblænden. Et frygteligt brag rystede det pansrede skrog. Inde i tårnets trange stålkasse steg trykket brat. Luften trak sig sammen til en enkelt, tæt, uudholdeligt tung klump. Blodet fossede ud af skyttens næse i en tyk, mørk strøm. Trommehinderne blev med en stum smerte presset dybt ind i kraniet. Der var absolut intet at ånde ned. Iltet var brændt fuldstændig op i det lukkede rum. Ventilationen hvirvlede hjælpeløst den tykke, blågrå krudtrøg rundt. Klæbrigt blod dækkede skyttens hage og faldt i tunge dråber ned på det kolde metal i sigtemekanismerne. Frontpanseret holdt, spyttede skytten vredt ud sammen med en mørk blodklump. Lad med panserbrydende, snærede Sokolov hæst. Gromov, ikke stå stille. Flyt vognen. Køremekanikeren klamrede sig til de glatte styregreb. Musklerne i ryggen og skuldrene trak sig sammen i en smertefuld krampe. Han rykkede det venstre styregreb hårdt mod sig selv. Den tunge maskine på 46 tons dykkede med næsen og rykkede til venstre. Endnu en præcis tysk granat passerede med et ondt, langtrukkent hyl få centimeter fra det skrå tårn. Panseret summede hult fra den ekstremt tætte trykbølge. Gromov kastede kampvognen fra side til side mellem de brændende vragdele. Han pressede de allersidste rester af kraft ud af den udpinte dieselmotor. Bevægelsen foregik i korte, rygvisse bevægelser. At stoppe betød en garanteret øjeblikkelig død. Den sårede lader arbejdede på grænsen af menneskelig formåen. Hans raske højre hånd greb krampagtigt om en ny, tung granat fra det trange ammunitionsstativ. Musklerne knagede under det uudholdelige pres.
Han lagde hele sin kropsvægt mod hylsterets kolde stål og drev den massive 25 kilo tunge granat ind i det rygende bundstykke. Det tunge kilelukke lukkede med et tørt metallisk klik. Kanonen opslugte en ny portion død. Klar! Laderens vilde skrig knækkede over i en anstrengt hosten. Kampvognen skød igen. Den kraftige rekyl kastede løbet tilbage med stor kraft. Det tomme hylster fløj med et højt brag ud på det rillede gulv. Endnu en direkte træffer på den fjendtlige maskine. Og igen en brutal ricochet. Det tyske S sorte panser modstod slag efter slag. Det var et sandt stål mod stål opgør. Lyden af metal, der blev mast, overdøvede fuldstændig motorernes anstrengte brøl. Fjenden hamrede koldblodigt og metodisk sine granater ind i den sovjetiske kampvogns frontplade. Hårfine revner spredte sig over det tykke, støbte stål. De solide svejsninger knagede faretruende under det ekstreme kinetiske pres. Begge besætninger handlede udelukkende på ren automatisme. Et perfekt mekanisk samspil af levende mennesker. Den tyske skytte fangede roligt de sårbare steder i sit sigtekorn. Gromov brød banen i det allersidste kritiske sekund før fjendens salve. Gnister fra de konstante ricochetter oplyste den røgfyldte plads. De varme flammer fra det brændende brændstof slikkede op af de brede stålbælter. Temperaturen inde i kamprummet nåede det maksimale punkt. Folkene var langsomt ved at blive kvalt i den ætsende krudtrøg. Salt sved i de betændte øjne. Kampvognsfolkenes kroppe var forvandlet til en enkelt, spændt klump af nerver og brændende muskler. Den sovjetiske maskine bakkede brat. Bælterne knuste med en modbydelig lyd resterne af en sammenstyrtet murstensvæg. Motoren brølede anstrengt. Hvert skift af det stramme gear kostede Gromov uudholdelige smerter i håndfladerne, der var slidt ind til det rå kød. Gearkassens tunge gearstang gjorde desperat modstand. Metallet blev konstant varmere. Hylet fra den slidte transmission borede sig ind i ørerne. Fjenden slap ikke målet i et eneste sekund. Den sorte kampvogn drejede langsomt og uafvendeligt sit massive tårn. Det lange kanonløb fulgte uafbrudt hvert eneste kaotiske ryg fra den sovjetiske maskine. Endnu et gult glimt flængede brutalt røgen. Den tyske granat ramte den øverste frontplade med utrolig kraft. Slagets enorme energi løftede forenden af den mange tons tunge kampvogn op i luften. Bæltehjulene slap brostenene med et brag. Maskinen faldt tungt tilbage. Metallet stønnede klagende. Store afskalninger fra panserets inderside sprøjtede ind i kamprummet. En glødende splint skar en dyb flænge i skyttens kind. Han blinkede ikke engang. Hænderne holdt fast om rattehjulene. Det højre øje kiggede uafbrudt ind i teleskopsigtets støvede linse. Han rammer ved siden af, det er svin, gispede Gromov, mens han trådte bremsen i bund, så det knasede i ledene. Vi holder ikke til endnu en fuldtræffer i fronten, svarede skytten gennem sammenbidte kæber, mens han febrinsk drejede på de stramme mekanismer. Blodet fortsatte med at løbe fra den knuste næse ned på brystet. Afstand 200 meter. Sokolovs stemme forblev absolut tør og hård. Den konventionelle ildkamp var definitivt tabt. Det fjendtlige panserstål og den tyske kanons høje skudhastighed efterlod ikke en eneste chance i en klassisk duel. En direkte udveksling af slag ville føre til uundgåelig undergang. Det var nødvendigt øjeblikkeligt at bryde alle regler. At ødelægge det tyske S' perfekte matematiske beregning. At bringe fjenden ud af balance. Der var brug for en fuldstændig utraditionel, selvmorderisk tilgang. Logikken i positionsduellen var udtømt. Kommandøren traf den eneste mulige beslutning. Risikoniveauet bevægede sig ind i en fase af absolut vanvid. Beslutningen modnedes øjeblikkeligt. Overlevelseslogikken dikterede det eneste selvmorderiske skridt. Sokolov kastede positionsduellens matematik over bord. En korrekt kamp ville kun føre til hele besætningens død.
Gromov, fuld fart frem, direkte mod ham. Vædder ham. Den tørre ordre, fuldstændig blottet for menneskelige toner, skar gennem den konstante knitren i laryngofonerne. Modtaget, brølede køremekanikeren hult. Gromov tøvede ikke en brøkdel af et sekund. Den tunge støvne, smurt ind i snavs og olie, trådte gaspedalen helt i bund mod stålgulvet. Den 46 tons tunge kampvogn rykkede rasende fremad med et anstrengt hyl. Den slidte transmission hylede langtrukkent under det kolossale moment. Afstanden begyndte at skrumpe hurtigt. 200 meter. 150 meter. Den sovjetiske maskine gik til åbent frontalangreb direkte mod den dødbringende 88 mm kanon. Fjendens sorte silhuet voksede hurtigt i den støvede optik, der var dækket af et net af små revner. Inde i det trange, overophedede kamprum herskede en øredøvende, død stilhed. Den blev kun afbrudt af dieselmotorens anstrengte brøl og det skærende skrig for de knuste sten under bælterne. Hjertet slog tunge, smertefulde slag mod brystkassen. Blodet hamrede i tindingerne som en metronom, der talte de allersidste meter af et menneskeliv. Den udpinte besætnings afbrudte åndedræt slap ud som korte, hæse skyer i den ætsende krudtrøg. Tyngden af forventningen om en uundgåelig fuldtræffer pressede fysisk på skuldrene. Hver eneste kampvognssoldat følte med huden, hvordan den fjendtlige skytte roligt tog sløret af aftrækkermekanismen. Hårene i nakken rejste sig af dyrisk rædsel. Den tyske maskine ventede koldblodigt på den ideelle afstand for en garanteret gennemskydning. 100 meter. Vent, gispede Sokolov hult. Kommandøren klamrede sig med hvide fingre til kommandørperiskopets greb. Salt sved løb ned i de betændte øjne. Gromov var smeltet fuldstændig sammen med styrehåndtagene til en enkelt biologisk enhed. Hans lemlæstede hænder mærkede den mindste vibration i stålskrogget. En erfaren køremekanikers instinkt arbejdede udelukkende på at komme døden i forkøbet. 80 meter. Fjendens sorte løb dirrede svagt og låste endeligt målet fast. Nu! Et umærkeligt brøkdel af et sekund før det gule glimt fra fjendens salve, rykkede Gromov rasende i det venstre styregreb. Helt i bund. Samtidig fortsatte det højre bælte med at flå i brostenene med maksimale omdrejninger. Det var hans specialitet. En kaotisk vending på et bælte, indøvet til fuldstændig automatisme. 46 tons sovjetisk stål blev kastet ud i et vildt, ukontrolleret skred. Det massive skrog drejede med et øredøvende vin i en ufattelig skarp vinkel. Bæltehjulene hylede og slog kaskader af gnister ud af de glatte sten. Det tyske S-skud flængede brutalt luften. En enorm pansergranat pløjede med et hyl gennem det grå støv, præcis der, hvor den sovjetiske maskines frontplade havde befundet sig blot et øjeblik før. Fjendens matematiske kalkyle faldt fra hinanden. Banen forskød sig brat. Det tunge wolframprojektil ramte med et frygteligt vin selve kanten af den massive kommandørkuppel. De tykke svejsninger sprang med en klang som glas. Et tungt stykke støbt panserstål blev med et vildt brag flået af tårnet. Skarpe splinter af glødende panser sprøjtede ind i kamprummet som en tæt, dødbringende regn. Sokolov blev kastet hårdt bagud mod metalskottet. Varmt, klæbrigt blod dækkede øjeblikkeligt kommandørens ansigt fra en dyb flænge i panden. Den venstre trommehinde sprængtes. Hele den omgivende verden sank øjeblikkeligt ned i en hul, monoton og pulserende ringen. Men den vanvittige manøvre virkede. Den dødelige afstand blev brudt. Fjendens perfekte indstillede sigte blev endegyldigt ødelagt. Den sorte tyske kampvogn mistede uigenkaldeligt sine mest dyrebare sekunder på at genlade den tunge kanon og genoprette den tabte skudlinje. Initiativet overgik fuldstændigt til den sovjetiske besætnings blodige, hårdhudede hænder. Sigt efter bælterne,
brølede Sokolov rasende, mens han med besvær rejste sig og spyttede tykt, mørkt blod ud på det riflede gulv, der var dækket af glatte patronhylstre. Skytten pressede sit smadrede ansigt mod den intakte optik i teleskopsigtet. Fingrene drejede krampagtigt, men med ekstrem præcision, millimeter for millimeter, på de stramme håndhjul til højde og sideretning. Det slørede sigtekorn rykkede kortvarigt og låste sig fast på den sorte, fjendtlige maskines sårbare stramme hjul og forreste bælteled. En præcis, kold beregning af den ballistiske bane opstod under forhold med næsten nul sigtbarhed og et ekstremt nervepres. Mål! Skyd! Den massive 122 mm kanon udspydede død med et brag. En tung panserbrydende granat på næsten 25 kilo forlod det rygende løb med et øredøvende drøn. Et enormt kinetisk anslag rystede stenpladsen. Den tyske kampvogns brede bælte blev sprængt i små forvredne stumper. De tunge stålbælteled føg til alle sider med et modbydeligt vin som gigantiske skrotstykker og gennemborede de tykke murstensvægge i de nærliggende ruiner. Løbehjulene knækkede med en tør, knasende lyd under den enorme vægt fra det tunge panserskrog, der sank sammen. Den sorte tyske kampvogn rykkede voldsomt og hjælpeløst og blev stående for evigt i en sky af støv. Den elitære, undvigende jæger blev øjeblikkeligt forvandlet til et ubevægeligt, totalt lammet jernmål. Den besejrede fjendes dødskamp vakte ikke de mindste følelser. Inde i de knuste mennesker var der kun en professionel bødels kolde, metodiske og absolut nådesløse beregning. Den sårede lader, der stønnede hæst af den uudholdelige skærende smerte i sin venstre arm, som var ramt af en splint, hamrede med en utrolig viljesindsats den næste tunge granat ind i det glødende kammer. Den klangfulde metalliske lyd fra det massive kilelukke lød i det røgfyldte tårn som en tør, endegyldig dødsdom. Gromov drejede jævnt, uden ryg, den sovjetiske maskines beskadigede skrog og gav sin skytte en perfekt vinkel mod den sorte kampvogns relativt tynde sidepanser. Panserbrydende, direkte i siden. Kommandørens hårde, afmålte ordre gav ikke tid til eftertanke. Sigtekornet lagde sig præcist under bunden af det enorme fjendtlige tårn. Lige der, hvor fjendens fulde ammunitionssæt lå skjult dybt inde i skroget. Skud! Endnu et slag med knusende gennemtrængningskraft. Den enorme panserbrydende granat gennemborede let det tynde tyske sidestål. Den elitære fjendes panser revnede med en kvalmende skuren. Metallet gav efter. Den dødelige duel nåede sin grusomme afslutning. Fjenden brændte. En enorm søjle af tyk, sort røg steg langsomt op over det ødelagte vrag af den tyske maskine. Inde i det sønderrevne fjendtlige skrog detonerede resterne af ammunitionen konstant med tunge, metalliske brag. Fjendens enorme tårn sank tungt ned over den gennembrudte side. Der var ingen glæde. Sejrens triumf eksisterede ikke som et fysisk begreb. Inde i den sovjetiske pansrede maskine hang en tung, tyk og absolut død stilhed. Det var en lammende stilhed af total indre tomhed. Besætningen var ved at blive kvalt i de koncentrerede krudtgasser. Det almindelige ventilationssystem var for længst brændt sammen. Blålig, giftig røg stod tæt i det trange kampvognsrum og sved i de betændte øjne til blodige tårer. Hver ny, krampagtig indånding bragte kun skarp, skærende smerte i de forbrændte lunger. Luften var forvandlet til en glødende, giftig blanding af brændt krudt, fordampet maskinolie, brændte ledninger og lugten af menneskeblod. Den sårede lader sank tungt sammen på knæ. Hans slidte støvler gled håbløst på det riflede gulv, der var oversvømmet med blod og dækket af afskudte hylstre. De enorme messinghylstre brændte huden voldsomt, selv gennem buksernes tykke stof. Mandens fingre rystede med en voldsom, fuldstændig ukontrolleret rysten.
Nervesystemet havde lidt et voldsomt uigenkaldeligt svigt efter det ekstreme pres fra frontalkampen. Den venstre arm hang livløst som en pisk, nødtørftigt forbundet med en beskidt forbinding, som det mørke blod sivede igennem i tunge stød. Laderen greb krampagtigt om den tunge viskerstok med sin raske højre hånd. Han var nødt til at rense kanonens rygende løb. Det var en blind, indprintet muskelrefleks. Instinktet hos en mekanisme, der er forpligtet til at fortsætte sit arbejde for enhver pris. Det massive bundstykkes metal åndede en uudholdelig kvælende varme. Laderen stønnede hæst, mens han tværede beskidt, ætsende sved ud over sit sodsværtede ansigt. Hans rygvise bevægelser havde mistet enhver mening. Kun den nøgne, primitive mekanik var tilbage. Han stødte med kraft den lange stang ind i det glødende svælg, mens han faldt med brystet mod de rygende hylstre. Smerten fra de svære forbrændinger blev overhovedet ikke længere registreret af den udmattede menneskehjerne. Det enorme adrenalinrus forsvandt hurtigt og efterlod kun en blytung, knogleknusende træthed. Besætningens muskler blev låst i kolde, smertefulde kramper. Hjerterne slog uregelmæssigt med tunge, skræmmende hop. I ørerne var der en konstant, høj og gennemtrængende hyletone. Snesevis af direkte træffere fra tunge, fjendtlige granater mod deres eget panser var ikke gået sporløst hen. Hver rystelse i det tunge, støbte skrog forplantede sig som mikroskopiske sprængninger i hjernens kar. Besætningen havde fået et alvorligt, kollektivt granatschok. Fra skyttens næse og ører sivede der fortsat langsomt tykt, mørkt blod, som faldt i tunge dråber på de optiske instrumenters knuste glas. Han forsøgte ikke engang at tørre det væk. Hans blodige hænder faldt blot kraftløst ned for de stramme håndhjul. Fingrene var unaturligt krummede. Køreren Gromov sad nede i bunden med sin smadrede pande presset mod instrumentpanelets kolde metal. Hans brede skuldre rystede let og krampagtigt i takt med motoren, der kørte i tomgang. Han kunne fysisk ikke løsne hænderne, der holdt krampagtigt fast i styrestængerne. Huden på hans slidte håndflader var revnet og blottede det levende, pulserende kød. I disse uendelige, træge minutter nåede kampvognssoldaterne frem til en frygtelig, krystalklar erkendelse af deres sande rolle i denne gigantiske kødhakkemaskine. De var endegyldigt ophørt med at være mennesker. De havde ikke længere egne navne, en personlig fortid eller nogen form for fremtid. Menneskeligheden var fuldstændig, uden rest, brændt op i denne vanvittige nærkamps smelteovn. Besætningen var blevet forvandlet til et tavst, funktionelt vedhæng til den tunge kampvogn. De var blot blevet biologiske værktøjer for krigens nådesløse maskine. Forbrugsmateriale, der skulle sikre, at 122 mm kanonen og dieselmotoren fungerede uden afbrydelser. Deres egne liv havde absolut ingen selvstændig værdi i frontens målestok. Det eneste, der betød noget, var den gennembrudte linje og den tilintetgjorte elitære fjende. Enhver menneskelig følelse var atrofieret som overflødig. Kun den nøgne, dyriske funktion for overlevelse og ødelæggelse var tilbage. Denne tanke bragte ikke den mindste frygt. Den bragte kun en absolut kold, isnende tomhed. Sjælene var brændt til aske. Udenfor fortsatte krigen med at rase. Positionen på den åbne plads forblev dødeligt farlig. Den tykke efterårståge blandede sig tæt med den ætsende sorte røg fra det brændende tyske panser. Usynligt fjendtligt artilleri fortsatte med blindt at tæske løs på Königsbergs ødelagte kvarterer. Omkring dem drønede nedslagene fra vildfarne 120 mm granater tungt. Skarpe splinter skar gennem brostenene med et modbydeligt, langtrukket vin og slog klangfuldt mod det ødelagte sovjetiske støbte panser. Jorden under de tunge bælter rystede konstant og let. Men inde i den lemlæstede stålkasse herskede en paradoksal, uhyggelig død stilhed. Menneskene sad blot i halvmørket og lyttede til deres egen ujævne, afbrudte vejrtrækning. Granater, der er 3 tilbage,
hviskede skytten knap hørbart med blodløse læber. Hans stemme knækkede over i en hæs, smertefuld rallen. Jeg ved det, svarede kommandør Sokolov lige så lavt gennem tæt sammenbidte kæber. Hvert udtalt ord krævede en enorm fysisk indsats. Der var ingen grund til at tale. Alle forstod situationen klart, uden overflødige lyde. Linjen var brudt. Fjenden var tilintetgjort. Kampvognen var kritisk beskadiget af adskillige træffere. Besætningen var totalt udmattet fysisk og mentalt. Panseret er på grænsen. Svejsningerne revner, lød Gromovs hule unaturlige hvisken nedefra. Vi venter, afbrød kommandøren kort uden at åbne sine betændte øjne. De stivnede i afventning på den næste ordre eller en tilfældig granat, der ville sætte det endelige punktum for deres personlige krig. Inde i kampvognen var der ingen helte. Der var kun dødeligt trætte mennesker, der havde udført deres beskidte, tunge arbejde. Inde i motorrummet lød et hult smæld. Tyk, ætsende røg væltede øjeblikkeligt ud fra under panserskillevæggen. Ilden nåede grådigt frem til de gennemborede brændstoftanke. Dieselen brød i brand. Temperaturen i det trange kampvognsrum steg til en uudholdelig grænse. Varmen begyndte hurtigt at fortære de sparsomme rester af ilt. Den lemlæstede maskine var ved at dø. Flammerne nærmede sig uundgåeligt stakken af tunge sprænggranater. Detonationen af den resterende ammunition var et spørgsmål om få sekunder. Det var umuligt at vente. Forlad vognen, hurtigt, væste Sokolov tørt, mens han rev kampvognshugen af hovedet. Besætningen sprang op fra de glødende pladser. De stive muskler, der var låst i voldsomme kramper, nægtede at lystre. Skytten slog med kraft sin højre skulder mod tårnlugens tunge ståldæksel. Det tykke metal gav efter med en skuren. Den kolde efterårsvind, tæt blandet med cementstøv og røg, brølede ind. Den sårede lader udstødte et hult støn. Den venstre arm, der var ramt af en splint, var nu totalt lammet. Sokolov greb ham groft og nådesløst i kraven på hans blodgennemblødte uniformskjorte. Kommandøren trak med et kraftigt ryk den slappe krop ud på det åbne panser. Gromov faldt ud gennem kørerens forreste luge. Han skrabede sit ansigt til blods mod det varme metal på den skrå frontplade. Kampvognssoldaterne rullede tungt ned ad panseret til den jord, der var dækket af knuste mursten. Bag deres rygge hylede den åbne ild dybt og skræmmende. Kampvognen blev øjeblikkeligt forvandlet til en gigantisk flammende ovn. Luften over den ødelagte plads blev pludselig flænset. De tyske morterfolk fandt hurtigt kvadratet. En serie hule, fjerne smæld blev afløst af et gennemtrængende, stigende hyl. Tunge 120 mm mortergranater begyndte metodisk at knuse brostenene. I dækning! Springvis fremad! Afsted! Bjeffede Sokolov. Tungt åndende kastede kampvognssoldaterne sig ind i togens tykke grå slør. De slidte støvler sank ned i dybe granathuller. De røgfyldte lunger brændte som ild. Hver kampagtig indånding gav en skarp smerte i brystet. Stålsplinter skar gennem murene omkring de løbende mennesker med et modbydeligt vin. Endnu en nær sprængning slyngede med kraft den udmattede besætning mod den kolde jord. Gromov slog ansigtet hårdt mod et rustent stykke armeringsjern, der stak ud af betongen. Jorden under deres maver rystede mærkbart. En bølge af brændende varm luft skyllede hen over deres rygge. Braget fra den enorme indre eksplosion i deres egen kampvogn bag dem gjorde kampvognssoldaterne endegyldigt døve. Det mange tons tunge, støbte tårn blev med en uhyggelig skuren flået af tårnkransen. Trykbølgen slyngede flammende metalstykker snesevis af meter væk. Der var intet at vende tilbage til. Deres pålidelige stålskjold var ophørt med at eksistere på et splitsekund. Tilbage var kun det udmattende løb gennem Königsbergs rygende ruiner. De kravlede på maven hen over knust vinduesglas. De gemte sig bag de rustne vrag af udbrændte lastbiler. Den sårede lader efterlod et tykt spor af blod på stenene.
Efter 40 minutters opslidende, uafbrudt tilbagetrækning, dukkede de takkede omrids af de forreste sovjetiske skyttegrave endelig frem af tågen. Infanterienhederne mødte kampvognssoldaterne, der var kommet ud af helvede med en tung, vagtsom tavshed. Kampvognsbataljonens hovedkvarter lå i en fugtig kælder i en bygning, der mirakuløst var overlevet. Luften her lugtede tykt af muk og billig tobak. Sokolov sank tungt ned på en trækasse. Hans højre hånd klemte krampagtigt om en kemisk blyant. Kommandøren udfyldte metodisk et standardrapportark. Han nedfældede tørt og uden en eneste følelse den hårde kronologi over det overståede slag. Gennembruddet i ildfælden. Tilintetgørelsen af det tyske baghold. Det voldsomme vædringsangreb mod de mellemtunge maskiner. Den frontale positionsduel med fjendens elitære tunge kampvogn. Signaturmanøvren. Det præcise skud på klodshold. Hvert skrevet ord krævede en enorm indsats. Det svære granatchok pressede mod hjernen som en usynlig blypresse. Pludselig knirkede den tunge dør. 3 mænd trådte lydløst ned i den svagt oplyste kælder. Perfekt rene, strøede uniformer. Ingen sod. Intet snavs. De militære efterretningsofficerers kolde, stikkende blikke. Officererne fra kontraefterretningen arbejdede hurtigt og ekstremt hårdt. En enkelt tung kampvogns utrolige manøvre dybt bag fjendens linjer havde tiltrukket sig øjeblikkelig uønsket opmærksomhed. Rapporten på bordet, kaptajn, sagde gruppens leder med en jævn stemme uden betoning. Sokolov skubbede tavst det tætskrevne ark hen til kanten af bordet. Officeren løb hurtigt den tætte tekst igennem med øjnene. Majorens ansigtsmuskler fortrak sig ikke engang. Dette slag har ikke fundet sted. Officeren foldede omhyggeligt papiret 2 gange og lagde det i sin lædermappe. Duellen i tågen eksisterer ikke. Det tyske baghold blev nedkæmpet af vores tunge artilleri. De mistede den betroede maskine på en pansermine. Vi brændte deres SA på klodshold, fremstønnede skytten hæst, mens han vredt tørrede det størknede blod af hagen. Ti stille. Officeren vendte ikke engang hovedet mod ham. Operationens detaljer er strengt fortrolige fra dette øjeblik. Underskriv formularen om tavshedspligt vedrørende statshemmeligheder. Ellers kommer de øjeblikkeligt for en krigsret for forsætligt tab af værdifuldt materiel. Enhver diskussion var fuldstændig nytteløs. Skyttegravssandheden blev øjeblikkeligt knust mod de tørre stabsrapporters kyniske virkelighed. Dokumenterne blev beslaglagt for altid. Markeringerne på kortene blev nådesløst slettet. Den unikke erfaring med overlevelse og tilintetgørelse af en elitær fjende viste sig at være fuldstændig overflødig for alle. Bureaukratiet fungerede fejlfrit. Det slettede levende mennesker hurtigere end panserbrydende granater flingede tykt stålpanser. Besætningen blev ført hårdhændet ud på gaden. Den skarpe vind trængte ind til marven gennem de gennembrændte uniformskjorter. I hovedkvarterets gård stod en splinterny, middeltung kampvogn. Ikke en eneste skramme. Ikke det mindste spor af sod eller blod. En fremmed maskine, der lige var ankommet fra reparationsbasen. Ved bælterne løb en stabsfotograf febrinsk rundt med et klodset kamera. Stå tættere sammen, kammerater. Smil! I er jo helte, kommanderede fotografen muntert. 4 udmattede mennesker stillede sig langsomt op på en række foran den fremmede panservogn. Deres ansigter lignede dødsmasker. Tomme øjne stirrede gennem den travle fotograf. Kampvognssoldaternes blikke var naglet fast i den brændte bys tomhed. Gromov gemte instinktivt sine lemlæstede hænder bag ryggen. Den sårede lader kunne knap stå på benene og støttede sig med skulderen mod et løbehjul. Sokolov stirrede direkte ind i objektivet med et tungt, stirrende blik. Et skarpt glimt blændede den opstillede besætning i et splitsekund. Den tørre stabskronik fastholdt det korrekte billede til aviserne. Den sande historie forblev i et låst metalskab.
Professionelles heroisme blev forvandlet til tyndt, gråt papir. Besætningen forsvandt for altid i massen af de uendelige marchkompagnier. Maj 1945. Det ødelagte Berlin. Tunge kanoner skyder løst krudt op i forårshimlen. Gigantiske gule glimt fra salutterne flænger brutalt nattemørket over rigsdagens sodsværtede skelet. Indtagelsen af fjendens hovedstad afsluttede det store slagteri. Gaderne er fyldt med råbende, grædende mennesker. Den store krigs glødende metal er endelig begyndt at køle langsomt af. Motorerne i tusindvis af tunge maskiner er blevet slukket. Raslen fra stålbælter er blevet erstattet af den konstante summen fra menneskestemmer. En storslået sejr har lagt sig over det hærgede kontinent. Men inde i kaptajn Sokolov herskede en absolut død, hule tavshed. Den store fest susede forbi uden overhovedet at røre de mennesker, der var brændt op indenfra. Besætningen på det 46 tons tunge monster var blevet tørt opløst med en kort ordre fra frontens hovedkvarter allerede om vinteren. Den militære bureaukratiske maskine havde nådesløst knust den forenede, perfekt sammenspillede levende mekanisme til enkelte ubrugelige dele. Heltene forsvandt i den uendelige ansigtsløse masse af demobiliserede soldater. De forsvandt bare. Smidt ud i fredstidens vejkant uden en eneste orden for det umulige gennembrud gennem det dødelige efterårsmørke. Køreren Gromov vendte tilbage til traktorfabrikken. Hans lemlæstede hænder, dækket af dybe, takkede ar, knækkede krampagtigt de fredelige maskiners skrøbelige håndtag. Muskelhukommelsen krævede konstant den hårde modstand for de stramme styrestænger. Et nervøst tik rykkede konstant i hans venstre kind. Laderen fik en standard tør attest fra hospitalet. Den venstre arm visnede for altid. Den hang som en ubrugelig pisk efter det dybe snit fra en glødende splint for deres eget frontpanser. Skytten blev langsomt, men uundgåeligt blind. Øjenbaggrunden kunne ikke holde til de snesevis af svære granatschok. Blodkarrene sprang på grund af de ekstreme trykforskelle i det røgfyldte tårn. Sokolov tog blot de faldnede skulderstropper af. Ingen parader. Ingen guldstjerner. Ingen forfremmelser. Systemet slettede dem tørt fra listen over de levende sejrherrer. Kaptajnens detaljerede rapporter om den unikke kampvognsduel i Østpreussen forlod aldrig de militære efterretningstjenesters grå pengeskabe. Papirerne med de præcise matematiske beregninger af pansergennemtrængningsvinkler forsvandt. Beskrivelsen af den selvmorderiske rotationsmanøvre lige før fjendens skud blev øjeblikkeligt beslaglagt. Taktikken til tilintetgørelse af det tyske S blev slettet fra hukommelsen. Skyttegravssandheden udgjorde en direkte trussel mod de glatte, korrekte stabsrapporter. Tilintetgørelsen af et forberedt baghold fra en overlegen fjende med en enkelt beskadiget maskine overtrådte groft alle skrevne reglementer. Det bureaukratiske apparat havde sådanne farlige anomalier. Anomalien skulle likvideres. Den blev enkelt og hverdagsagtigt slettet fra den officielle virkelighed. Om natten led det lemlæstede nervesystem et voldsomt, uigenkaldeligt svigt. Sokolov vågnede brat i en seng, der var våd af koldshed. Den tætte stilhed i det trange værelse blev øjeblikkeligt flænset af den øredøvende, skærende skuren fra metal, der bliver flået i stykker. Mæsebordene indåndede begærligt den fiktive, kvælende lugt af ætsende krudtrøg. I halsen var der en vedvarende eftersmag af spildt menneskeblod og glødende kobberspåner. Ser målet. Panserbrydende. Skyd! De tørre, afmålte replikker fra den spøgelsesagtige besætning led tydeligt direkte i den betændte hjerne. Ryggens muskler trak sig refleksmæssigt sammen, så det knagede i hvirvlerne, i afventning på det enorme kinetiske anslag fra en fjendtlig granat. Pulsen hamrede voldsomt i tændingerne og sprængte kapillærerne. Men omkring ham var der kun fredsnattens pressende, blinde tomhed. Dræberinstinkterne,
smedet i den glødende stålkasse under krydsild, viste sig at være fuldstændig ubrugelige her. De fortsatte med at udkæmpe deres uendelige tavse kamp i fuldstændig trøstesløs ensomhed. Adrenalinet forgiftede blodet uden at finde en udvej. Efter mange årtier var intet ændret. De massive jerndøre til det centrale militærarkiv vogtede trofast over deres hemmeligheder. Uendelige, svagt oplyste rækker af høje reoler i koldt gråt metal. Millioner af standardpapmapper. Tonsvis af gulnet papir, der smuldrede til støv. Luften i disse betonlager forblev altid tør, frostklar og absolut ubevægelig. Papiret huskede overhovedet ikke den uudholdelige varme fra den åbne dieselbrand, der smeltede huden. Papiret skreg ikke af den vilde smerte fra muskler, der var revet i stykker af stålsplinter. Papiret blødte ikke tykt, mørkt blod ud på kampvognsrummets riflede gulv. Papiret fandt sig i alt. Deres utrolige, ekstreme dygtighed forblev blot en samling tørre, maskinskrevne linjer. De dyriske instinkter, der i et frontalt sammenstød havde knust den sorte kampvogns uigennemtrængelige elitepanser, blev forvandlet til falmet blæk. Ingen fik nogensinde at vide, hvordan 4 udmattede mennesker, der var ved at blive kvalt i giftig røg, vendte strømmen i en hel frontoffensiv. Ingen studerede deres selvmorderiske signaturmanøvrer i de rummelige auditorier på de elitære militærakademier. Ingen bragte blomster til det sted, hvor deres kampvogn, sønderrevet af en indre eksplosion, lå på en navnløs plads. Statsmaskinen trådte blot hen over sine mest effektive, mest nådesløse krigshunde. Den trådte hen over dem og bevægede sig videre uden at sætte farten ned. Glemsel viste sig at være frygteligere end nogen fjendtlig panserbrydende granat. Den dræbte langsomt uden at efterlade synlige fysiske sår på kroppen. Et hult, skarpt metallisk klonk fra arkivlåsen, der lukkes. Det tunge jernskab nummer 248. Den nederste mørke hylde. Det bagerste venstre hjørne. En tynd, uanselig grå mappe af billigt skørt pap. Rustne stålklemmer har bidt sig hårdt og uigenkaldeligt fast i de møre sider i rapporten fra den tunge kampvogns kommandør. På forsiden af omslaget, lige under et tykt, uigentrængeligt lag af mangeårigt støv, træder et rektangulært aftryk tydeligt frem. Et tørt, nådesløst kontorstempel. Falmede lilla bogstaver er hamret hårdt ind i det grå papir. En streng klassificering. Skal opbevares evigt.